tanker, men alligevel var i kroppen, holdt jeg op med at stemme imod og begyndte samtidig ubevidst og helt uskyldigt at puffe op nedefra med håndryggene, så ballerne hoppede en anelse. Først den højre, så den venstre, højre, venstre, højre, venstre. Det klaskede lidt mod sofahynden og blev næsten som en melodi, en rytme, man kunne nynne med på. Det gjorde jeg ikke, men maven hoppede gladelig i takt med pufferiet. Så gav far et brøl fra sig. Har du ingen skam i livet, pige? Om jeg havde? Jeg gled ned fra slagbænklåget og luskede bort som en hund. Listede ind i kammeret og satte mig lige op og ned på den højrykkede egetræstol, der stod i hjørnet foran vægskabet.